Godmorgen. Så det er sommertid. Jeg har så ikke sat mit ur frem. Så lad os bare komme op. Klokken er så 8, min tid. Den er 9, sommertid. Så lad os bare komme op og lufte ud, og jeg kan læse lidt videre og sådan noget. Men jeg var jo i gang med at læse om grafikkort. Der står simpelthen noget dampmaskine. Så det er jo noget, jeg skal ikke have for meget af det der. Jo, jeg skal have noget, der er større, jeg kan bruge og sådan noget. Jeg skal ikke have nogen mindre og sådan noget. Måske. Men lad os nu komme op og sådan noget. Der er sådan en legetøjsbilsamling. Jeg har set der med et par hundrede biler der. Om jeg lige skulle købe dem, men der er så lige 1000 kroners projekt, jeg skal gøre. Ikke nu i hvert fald, hvor jeg lige har brugt 44.000. Jeg skulle lige vente og få min førtidspension på tage mine regninger den 3. april, og så kan jeg så kigge igen på det, om jeg nu har lyst til at bruge nærmest 1000 kroner på en helt kasse gamle legetøjsbiler. Jeg skal også pakke det her frem. Jeg mangler noget at have det i. Jeg mangler at købe nogle poser der, men det kunne jeg så bruge, når jeg alligevel er i gang, kunne købe det på hvordan. Men lad os lige vente lidt, fordi det er meningen, at jeg skal gå og bruge de penge på den der kassekredit, hvor den der shoppekredit ikke bliver trukket fra mere. Jeg har også en natmadsvideo. Lad os lige prøve at styre på min seng først. Så er jeg så dårlig vane at vågne op, søvnbrug, og så begynder jeg at optage video. Jeg så en video på min YouTube-kanal, der sidder på bakken. Den fredag den 31. marts, det er så 6 år siden på fredag. Så der hedder det altså et kok. Jeg har siddet helt vildt, og jeg har siddet alene der. Så jeg cyklede en tur og sådan noget. Det var ikke mere for at drikke, men det var mere for at komme ud og sådan. Jeg har sikkert ikke været ude ved vandet flere år. Jeg tror, jeg var nede ved... Jeg cyklede til Klampenborg for at komme ud og se vandet. Jeg har heller ikke set vandet i mange år. Nå, det svarer til nu, hvis jeg næste fredag, når jeg får min førtidspension næste fredag. Jeg cykler afsted ude mod Klampenborg. Cykler ned på Bellevue Strand i Klampenborg lige her dernede, og så cykler jeg tilbage igen, og så lige sætter mig ind på bakken der. På vin og ølgod, og så det var nok det der skete for 6 år siden, så det gider jeg ikke igen. Jo, jeg var op til Klampenborg, gider ikke på vin og ølgod. Jeg kan sætte sig ind et eller andet sted og drikke. Så det er kæmpe mængder af penge, jeg vil spare. Jeg vil spare enorme mængder flere hundrede tusind kroner næste 10 år, hvis jeg drikker. Altså det er 4.000 om året, det er altså 50.000 om året. Så det er den 500.000 kroner, jeg kan bruge til noget andet. Så. Men altså, nu skal jeg jo så ikke bruge skal jeg ikke bruge 300.000-400.000 kroner på dampmaskiner og legetøjsbiler og sådan noget. Så jeg skal så sagt, jeg skal også købe det, når jeg selv har noget opsparing. Jeg skal købe for hver en krone, jeg har, jo så det samme som at drikke mine penge op, jo det er det samme, jo. Ja, så havde jeg sparet 20-30.000 kroner op, og jeg køber for samling legetøjsbiler for 1000 kroner, det er noget andet. Så man blandt andet bliver også nødt til at købe. Bliver nødt til at købe, når der er noget, man synes er et godt tilbud.
Så man må i hvert fald få lige få min få min penge for april og få betalt lidt om god dag. Så fordi jeg har underskud både i i april maj måned med min førtidspension. Så det er så det er en dårlig vane det der at stoppe mega søvndrog og så lægge videoen. Men altså at kigge sig selv. Man er kigge sig selv, når man vågner så helt på siden af sig selv om morgenen. Man må lige vente en time med at lave videoer. Men på den side, der er ikke andre kendte YouTuber, der laver sådan noget video her, hvor de står op søvnbogen hver dag og laver video. Ej, må lige få betalt, hvad jeg skal have den 3. april her. Så, det var mange penge, det der dampe. Dampmaskiner er altså ikke billigt. Dampmaskiner koster mange penge, bortset fra hvis man synes 1500 kroner for sådan en legetøjsdampmaskine er dyrt, så skal man altså ikke begynde at samle på dampmaskiner. Det altså koster 20.000 kroner sådan en. Eller mere. Det koster 50.000. Hvis man skal have sådan et lokomotiv, det er det jeg lå på, lå og kigger på i går. Yes, men det er jo sådan set ved at være forår, men skal der i hvert fald ikke cykle afsted til Dyrehavspark? Jo, jeg kan sagtens cykle afsted til Klampenborg lige komme ud til Øresund og se på vandet og sådan noget. Man skal ikke på bakken og sidde og drikke et eller andet sted. Og så lige få et penge fra et eller andet. Det er det samme, jeg gjorde 6 år siden, ja. Nej, jeg skal ikke afsted alene på bakken fredag og sidde der. Fredag eftermiddag er iskoldt på bakken og sidde og drikke fadøl udenfor. Så jeg bruger 500 kroner der, og så gider vi altså ikke. Og så videre på lokal værtshus og sådan noget. Gider altså ikke sådan noget nu. Så må du være med godt, at spare mig for 500.000 kroner. Så må bare have lidt kedeligt liv så, i stedet for at bare gå og drikke på den måde så. Nej, det er på fredag kommer min førtidspension, det vil være sådan lige lidt for oplagt at få sin førtidspension, og så cykler man på bakken og begynder at sætte sig og drikke, og så lukker bakken kl. 12 jo. Så det er bare så begynder at sidde og drikke der ved 2-3-4 tiden, begynder at sidde og drikke der. Og så droger jeg til kl. 11-12 stykker på bakken, så man er altså meget fuld. Så det er der sikkert en million andre egentlig mænd, der har gjort før mig. Så lad være med at prøve at gøre noget nyt, så lad være med at gøre det så. Jeg kan godt tage på bakken, bare ikke at drikke. Jeg kan godt tage på Dyrehavsbakken og spise noget eller andet mad, og så skider jeg ikke nu på fredag, fordi så der, det er lige der de åbner, så yes, lad os nu se om jeg fik skruet ned varmen ned. Så jeg bare blive hygge mig i dag, og så prøv at komme i seng super tidligt. Der er sådan en stor samling af legetøjsbiler, mange par hundrede der, så det er så kun få kroner stykket. Jeg kunne lave flere hundrede videoer, så lave en video hver bil, jo.
Så, men det kan lige, det er nok bedre det, nu har jeg så lige brugt, så jeg ikke lige har købt det der, kunne jeg så godt have gjort det, så jeg ikke har brugt 4.000 på det her. Så lad mig lige få min, jeg har så også købt nogle der Spor G hedder det til have to bank, nu er jeg også til at bruge flere tusind kroner på det jo. Så der er altså kun noget, jeg skal købe hver en tredje måned, jeg lige skal købe og sådan en pakke der på 500 kroner eller sådan. Og lige få lavet en lille bane der. Nej, de der ekstra to skinner jeg køber nu, dem kan jeg så købe sådan en startpakke en gang, men de koster altså 3.200 og sådan, det kan jeg altså ikke bruge nu. Så det er billigere for mig at købe en masse gange, købe noget mellem 400-600 kroner, når jeg synes jeg har råd til det. Så, men det får jeg altså ikke noget lokomotiv på. Men gengæld så kan jeg jo så måske finde sådan en startpakke en gang til 1.500 kroner, der så er brugt. Hvis jeg kan finde sådan en startpakke på på Blå Avis til omkring 5,5 af prisen, 1.500 eller så. Kunne jeg jo købe sådan en, så får jeg transformatoren og lokomotiv og vogne. Så altså der er lang tid til søndag. Til jeg står her med en uge søndag dagen før jeg skal betale min regning, og der er så lang tid til. Søndag den 2. marts, 2. april jo. Der er altså lang tid til, om en uge har jeg altså ikke betalt mine regninger nu. Når jeg vågner op i min uge sådan her. Så har jeg altså fået min førtidspension fredag. Så regningerne er altså ikke betalt endnu. Så skal jeg altså ikke på banken fredag og bruge 1.000 kroner. Og noget andet, så fortsætte om lørdagen videre, så er det bedre at lade være. Så kan jeg købe sådan nogle mærkelige ting. Jeg købte en samling legetøjsbiler til 1.000 kroner for sjov skyld en gang imellem. Jeg kan købe sådan noget der. Købe sådan nogle mærkelige ting, som jeg synes det er sjovt at have. Jeg ved ikke om det er sjovt at have, men jeg kan ikke få de ting, hvis jeg nu ikke betaler rigtig for jer. Men det er ikke gratis, jo. Ja.